Jeg er raffinaderitekniker. Jeg har dagvagt, der er travlt som altid. Og jeg er ude at køre og passer mit job. Og så bliver der pludselig kaldt i radioen. Christine, du skal komme ind på kontoret. Okay, jeg skal bare lige være færdig. Nej, du skal komme derind nu. Til hvis man sidder og venter på dig. Så bliver jeg temmelig nervøs og tænker, åh nej, har jeg lavet en fejl eller... Så går jeg ind på chefens kontor, og stemningen er underlig, og... Beskeden lyder, din kollega Jørgen er fyret med øjeblikkelig virkning. Han har filmet i pigernes omklædningsrum. Han er politianmeldt, og politiet har hans kamera. Jørgen er over 60 år, min mentor, en vildt god kollega og en kammerat. Han er altid hjælpsom, vi løber i fritiden. Han kunne være gået på pension med hæder og skulderklap. Men alle kvinder, der bruger omklædningen, bliver kaldt ind til møde. Og allerede på det møde, så får jeg ved, at det er mig, der er blevet filmet, mens jeg bader. Og at Jørgen heldigvis har været så dum at filme sig selv, så der er ikke nogen tvivl om, at kameraet tilhører ham. Og alle er rystet. Og... Fordi det er bare uvirkeligt, at han kunne finde på sådan noget. Tiden efter har været frygtelig. Nogle af mine kollegaer synes, at Jørgen har fået en for hård straf. Og enkelte kvinder synes, at... Jeg har i hvert fald givet udtryk for, at det var min egen skyld. At jeg lavede ham komme for tæt på. Heldigvis ja. Har de fleste så også udtrykt medfølelse og bandet ham langt væk. Men det er aldrig blevet det samme igen. Jeg har ikke siden følt mig som en del af holdet eller... Følg mig som sådan en, man holder sig på afstand af. Der gik 2 dage fra, at Jørgen blev bortvist fra jobbet, til han blev opsøgt af politiet på sin private adresse. Og i de 2 dage kan han jo have slettet ting på sin PC. Altså hvis der var flere billeder eller videoer. Hvor mange han så delte det med. I dag frygter jeg stadigvæk at møde ham. Altså hvis jeg for eksempel skal i Føtex, så har jeg siddet i bilen og set for mig, hvor de forskellige varer står, så jeg kunne komme hurtigt rundt og drøfte flugtplaner med min kæreste. Og... Fordi det sidste jeg vil, det er bare at stå ansigt til ansigt med Jørgen. Så ja, episoden har påvirket min hverdag på mange planer. Jeg tror aldrig, at nogen vil kunne forstå, hvor meget det fylder. Jeg siger også konstant til mig selv, at der er jo ikke sket noget. Men altså, det gør bare ondt langt inden i mig, at en, jeg har stolet på, eller en, jeg betragter som min ven, kunne finde på at gøre det her.